nødstop. Det er det, I gør ude på den, der hedder S8 i lågen. Når I trykker på den, så får I spænding ned igennem her til K1. De her to relæer herude, de har jo ikke fået spænding endnu, så deres hjælpekontakter, normally closed, de står i denne her stilling. Så når I trykker herude på reset nødstop, har I spænding ned igennem her, og det her relæ herude med forsinket frafald. Når det har sådan en sort dims på der, så er det et relæ med forsinket frafald. Men det trækker jo umiddelbart, at det får spænding. Så umiddelbart, at det her får spænding hernede, ja, så trækker relæet, det vil sige, den kontakt og den kontakt derovre lukker begge to. Nu er jeg altså spænding ned igennem her, og herned, og ned igennem der, og herned på den, der hedder K2 og K3 herovre. Samtidig får I selvfølgelig også lys i de tilhørende lysdioder her. Når K2 og K3 de trækker, ja, så laver de et selvhold på sig selv her, kan man sige. Der. Og ja, så er man uafhængig af relæet herovre nu. Så nu er de altså trukket hernede. Samtidig med at det her relæ herovre trækker, ja, så går den også ind herover og åbner den kreds heroppe. Så nu har jeg altså ikke mulighed for at få spænding direkte ned igennem, før det her relæ her falder tilbage i en normal stilling igen. Og det gør det altså først, når det ikke har spænding mere. Så det her over, det åbner lige et øjeblik. Eller det åbner, og i og med at de her to relæer hernede, de trækker, ja, så bryder det også spændingen ned til relæet her. Når det relæ hernede ikke har spænding mere, ja, så falder de her kontakter, og den der kontaktsæt derovre, det falder så tilbage til deres udgangsposition. Men det gør de altså med en forsinket tid. Det går altså lige et lille øjeblik, så hopper den tilbage igen her, og så får I fuld spænding ned igennem relæet her. Det er måden, hvorpå det her nødstopsrelæ det virker. Og Arbejdstilsynet, de vil stort set hver eneste gang, I spørger, om I skal have et nødstopsrelæ, så vil de sige ja, det skal I. Med mindre, at der er forhold, som gør, at man ikke behøver at have et nødstopsrelæ. Det er måden, hvorpå at nødstopsrelæet virker. Og så kan man sige, hvorfor skal man have de der to hjælpekontaktorer ved siden af nødstopsrelæet? Jo, det skal man have, fordi at nødstopsrelæet i vores tilfælde og i mange andre tilfælde kun må arbejde med spændinger op til 230 volt. Så nødstopsrelæet kontakter kan ikke tåle at arbejde med 400 volt, så derfor har man altså lagt en hjælpekontaktor på ved siden af, og så må man jo lige pludselig godt i de kontaktorer arbejde med 400 volt. Ellers så kunne man jo godt have kørt bare direkte ned igennem hovedkontakterne på nødstopsrelæet, og så komme ud på den anden side, og så havde det været i orden, uden at skulle bruge de der kontakter på den anden side. Så ser også jeres PLC. Og jeres PLC, det er altså en programmerbar logisk styring. Så I har altså lagt et program i den her styring. Jeres PLC er en Microsmart 24. 24 står for, at den har 14 indgange og 10 udgange. Indgangene forsynet med 24 volt fra PLC selv. Den har altså en strømforsyning indbygget i sig med PLC, en DC 24 volt, og dens processor bruger så en 5 volt forsyning, altså til alt det der program, eller den kører med herinde, der er processoren forsynet med en 5 volt styrespænding også. Udgangene er lagt op til 2x4. Det ligger altså sammen i klumper af 2x4, og man kan sætte en common på de 2x4, så man selv kan bestemme, hvad man har en spænding på de her 2x4 udgange. Og så ligger der to potentialefri udgange også, der hvor I har sat blåledninger på, dem der hedder Q10 og Q11. Og på de udgange, der kan man selvfølgelig lægge en komme på, man har lyst til, og bare bruge den udgang, som den komme i forsyningsvæggen. Der ligger altså de her 10 udgange. PLC'en i sig selv er en 16-bit PLC, og det vil sige, at du kan altså bearbejde det hele taget op til 65.535. Det er så, der er en kigge på jeres tæller, og pludselig står det der tal 65.535. Det var altså det største heltal, som PLC
jeres analoge kort, som sidder til højre for. Det har 2 analoge indgange og 1 analog udgang. Eller analog digital udgang. Analog kort er jo et kort, der kan omsætte en analog indgang til noget digitalt, som PLC'en kan arbejde med. Og PLC'en går den anden vej, når man går på udgangen, så arbejder PLC'en digitalt og omsætter det til et analog signal på udgangen. Og det analoge signal på udgangen, det er jo et 0-10 volt signal. Og det er det der 0-10 volt signal, vi bruger eksempelvis på jeres frekvensomformer. Og frekvensomformeren har vi så stillet til at sige, at vi kører imellem 0 og 50 Hz. Og hvis udgangsspændingen på udgangen er 10 volt, så kører motoren 50 Hz. Er det 5 volt, så kører det 25 Hz. Og så fremdeles. På indgangssiden af det analoge kort, der er det 24 mA, vi bruger. Og de 24 mA bliver genereret ude på transmitteren. Det var den lille sorte dims, der sad inde i bunden deroppe. Og det var jo føleren, DC100-føleren, der gik ind. DC100-føleren havde det karakteristika, at det siger, at en DC100-føler består af et platinelement, som er det målende element, altså platin PT. Og vi siger så, at ved 0 grader, kan man måle modstanden på følerens ledninger direkte med 100 ohm. Og så fik I udleveret en lille liste, en lille skema, der sagde, hvor stor skal modstanden så være, hvis temperaturen stiger, eller hvis den falder. Og det kan man så få modstanden, som er til temperaturen. Den her modstand bliver så omsat i transmitteren til en 24 mA, og de 24 mA, det er så dem, man sender på det analoge kort, og det analoge kort omsætter 24 mA til en digital værdi, som PLC kan arbejde med. Og det var jo den der formel, vi satte op, hvor vi sagde, at vi havde de 24 mA. 24 mA. Vi havde de 100, som var spændet på transmitteren. Vi sagde, at vi havde sat vores transmitter op til at kunne måle fra 0 til 100 grader. Og det var den, vi satte ind her. Havde vi sat den op til at måle fra 0 til 200 grader, så skulle der stå 200 her. Så det er altså i forhold til det spænd, som vi har sat på transmitteren. Her skal vi i gang med den aktuelle temperatur. Altså temperaturen. Og så skal vi lægge plus 4 til herude. Så får vi værdien af det her i milliampere. Det er det antal milliampere, der så går i kredsen i forhold til den temperatur, der nu er 0 til 100 grader. I kan også brillere lidt med at tegne de der 12 bit, som kortet indeholder, og sige, hvordan kan man omsætte et heltal til en binær kode her. Jeg kan huske, at vi satte tallet 623 på et eller andet tidspunkt, og så gik vi ind og skrev, hvad kan de her bits indeholde af tal, der den første bit hedder 2 i 0, 2 i første, og så fremdeles derhen af. Så hed den første bit jo 1, næste hed 2, 4, 6, 2, 4, 8, 16, 32, og hvad det ellers kunne have deroppe af, indtil der var 12 bit herhenne. Og til sammen kunne alle de her bits så udgøre heltallet 4095. Og vi kunne omsætte den med det. PLC'en arbejder på den måde, at den arbejder jo cyklisk. Det vil sige, at vi kigger først på, hvad har jeg af udgangen, eller den sletter først alle sine udgange, siger jeg sletter alle mine udgange, går ind og kigger på, hvad har jeg af indgangen, og hvad har I sagt, jeg skal have af programmel. Så sammensætter den programmellet, det som I har programmeret, med de indgange, den måtte have, og sætter sine udgange igen. Og så snart den kommer tilbage til en ny cyklus, sletter den sine udgange igen, og gør det præcis det samme en gang til. Kigger på indgangene, ser på det program, nu skal have i sig, og sætter sine udgange igen. Det gør den altså hver 20 millisekund. Så det fiser altså rundt hele tiden og ser på, hvordan skal jeg nu stå i forhold til det program, som jeg har i mig, og i forhold til de indgangssignaler, jeg nu har på det her tidspunkt. Den har også en watchdog, altså
sådan en overvågningshund, der siger, at hvis programtiden bliver for lang, så skal jeg gå i fejl, så går jeg stop, og så vil den ikke arbejde mere. Og hvis på vores, så tror jeg, den er sted til omkring 200 millisekunder, så hvis programtiden bliver mere end 200 millisekunder, ja, så vil den stoppe og sige, at der vil ikke være noget mere. Der er en eller anden fejl, eller så skal den rette tiden til, hvor den her godt står. I har også nogle kontaktorer siddende her på båndet. Båndet kan køre frem og tilbage, og det vil være set. Og der er lige præcis en afstand her mellem de her to kontaktorer her, der sidder til højre for nødstopsforledet. Og det er jo fordi, at det, der sidder sådan en lille bims herinde, der gør, at der er en mekanisk spærring. Så man kan ikke både have det der relæ trykket ind, eller trukket, samtidig med, at man forsøger at gøre noget af det her over. Der er altså en mekanisk spærring på det her. Man kan ikke have begge relæer trukket samtidig. Der er også elektrisk spærring på, og det er jo de der to hjælpekontakter, der sidder i toppen. Det går altså ikke elektrisk og siger, at hvis du er trukket, så må jeg ikke være trukket. Så der er både mekanisk og elektrisk spærring på de her to relæer til de her bånd hernede. Skal der være det? Ikke nødvendigvis. Ikke nødvendigvis. Må jeg godt Men holde det er især ved større kontaktorer eller større styringer, som man har de her mekaniske spærring på, for eksempel kraner. Der er man ikke glad for, at man både kan komme til at trække det ene relæ og det andet relæ samtidig. Det sker der nogle gode forvandlinger på de her kontakter, så det må man ikke være med til. Så der har man som regel mekanisk opgave. Der er altid to kontaktorer, for ellers kan man jo ikke køre reversering. Vi har også gensidig spærring og mekanisk. Ja, elektrisk spærring. Med det hjælpekontakt. Ja, det er elektrisk spærring. Ja. Og vi har mekanisk spærring, det er der lige så sidder bag. Det skulle være både elektrisk og mekanisk. Ikke nødvendigvis. Kun hvis man har store komponenter, altså store startstoffer, så er det rigtig godt. Eller bare... Ja, bare mekanisk spærring, det er sådan set også noget. Men det er også, så er det også elektrisk spærring. Hvorfor har man en kontaktor siddende overhovedet? Jo, en kontaktor sidder der for, at man ved hjælp af en lille styrespænding kan styre en stor hovedstrøm eller effektmængde. Det vil sige, at med en relativt lav styrespænding kan man altså styre store hovedstrømme for sådan en kontaktor. Jeg har en styrestrømstransformer siddende, og I kan se på styrestrømstransformerens mærkeplade her, at I er forsynet med 400 volt, 2 faser. Og på den anden side, og det er jo på primært siden, I er forsynet med 400 volt, og på sekundær siden, der får I 230 volt ud. I kan også se, hvor skal ledningerne sættes på hernede på klemmerækken ved at kigge op på dataerne på transformer, og vi kan se problemet der på 3. Eller hvis I sætter på der, så har vi altså 400 volt, der skulle tilsluttes på primær side. Så står der også på styrestrømstransformeren, hvad kan den her tåle kontinuerligt, altså hele tiden, og hvad kan den tåle af kortvarig belastning. Og det er lige de to tal, der står her, 0,25 kW kontinuerligt, og en kortvarig belastning kan den tåle 0,85 kW. Og det har selvfølgelig betydning, når man skal trække kontaktorer, eller man lige starter et eller andet, ja, så trækker man jo en større styrestrøm, og det skal den jo også kunne tåle i en kort periode. Og I kan regne på det ved hjælp af det der schema, jeg har. Og I kan se, hvordan vores styretransformer, den er jo overdimensioneret i sådan en grad, så vi kan klare 4 stykker. Men det gør jo ikke noget. Samtidig, så når man har den her styretransformer, så skal den jo sikres både på primær som på sekundær side. Enten med hjælp af sikring, både på den ene og på den anden side. Man skal jo ikke til større sikringer på den ene og den anden side i forhold til det, som man nu har af forbrug. Så derfor vil vi også lige regne lidt på det, for at se, at vi skal ikke sætte for store sikringer. Vores transformer er beskyttet via den her maksimalafbryder hernede, og Siemens siger, at hvis vi har den her type transformer og køber den her type maksimalafbryder, så behøver vi kun at sikre transformeren på primær side. Så behøver vi ikke at sætte noget op på sekundær side af beskyttelse. Så vi har altså købt den her nede, og vi har gjort det, så har vi den altså kun på den ene side. Vi har også lagt vores ledninger sådan, at den ene fase går direkte igennem, og den anden fase, ja, den ligger i serie med det næste faseelement, eller det næste termoelement. Så alle termoelementer bliver altså varme ens op. Hvis ikke I havde
ligesom sat de 2 sidste i serien, ja, så har I fået en opvarmning af de 2 første, men ikke nogen opvarmning af det sidste termoelement, og så vil jeg få en differential udløsning hele tiden. Det er et stort set problem. Så derfor er det vigtigt, at alle 3 termoelementer bliver varmet op til samme værdi. Og sådan en maksimalafbryder, ja, den har både en elektromekanisk udløsning, men den har jo også en termoudløsning. Og termoudløsningen, ja, det er jo virkelig for en overstrøm, og den elektromekaniske udløsning, ja, det er jo for en kortslutningsstrøm. Og alt efter hvor store automater I har, eller hvad karakteristik de har, ja, så har de altså en eller anden nogenlunde fast kortslutningsstrøm. De her automater, vi har her, de har D-karakteristik, og det vil sige, D-karakteristikken siger, det er cirka op til 16 gange normalstrøm. På det tidspunkt, der vil de koble ud, altså på den her udløsning, som er det en kortslutningsstrøm. Hvorimod, når vi kigger på de her automatsikringer, ja, så hedder det jo C6, og det er en C-karakteristik, og der siger vi imellem 6 og 10 gange, alt efter fabrikat, ja, der vil de koble ud momentant. Så hvis det er en 6 amperes automat, som vi har her, ja, så vil den koble ud i alle fald ved 60 ampere, som en kortslutningsstrøm, så vil den koble momentant. Hvorimod, at hvis den står og skal vente på, at den bliver varm, den har jo også en termoindstilling, ja, så skal den jo vente ligesom sikring, og på et eller andet tidspunkt, ja, så bliver den skal varm, og så hopper den ind. Forskellen på maksimalafbryder og automatsikringer, ja, det er jo, at maksimalafbryderen har et område, ligesom termorelæer, man kan altså indstille i et interval, og få det finjusteret, det kan I ikke på automatsikringer, der hedder ligesom på almindelige sikringer 6 ampere, 10 ampere, 13 ampere, 16 ampere og så fremdeles. Der er det sådan en overspring, det lille foregår. Jeres transformer herude, I skal have sådan en styretransformer, hvis I har altså mere end 2 styreindretninger. I må ikke have en højere styrespænding end 277 volt. Og jeres ledningsføring, alt hvad der er om på styrestrømsiden, det er jo vekselstrøm. Så vekselstrøm og styrespænding op til 277 volt, der er en ledningsfarve rød. På styrestrømsiden med DC-forsyning, der er alle ledninger blå. Den styrestrøm, det var den, der kom her fra PLC med sin egen forsyning. Og det var jo en 24 volt DC. Så der er det blå ledningerne på DC-forsyning. Hovedstrømmen er sort, uanset om det er AC eller DC, altså vekselspænding, så skal hovedstrømmen være sort. Jeg havde ikke haft udefra kommende styrespænding, var et batteri nede under, var en tavle ved siden af, eller bare et andet sted, ja, så skulle ledningerne have været orange. Alt det her kan I læse i 60.280 ligesom I også kan læse omkring jeres tryk og farverne på tryk, hvordan skal tryk se ud i farver. Og normalt så er et starttryk jo hvidt, et stoptryk er sort. Det kunne også have været andre farver, hvis man havde skrevet det i sin dokumentation og aftalt det med kunden. Ligesom med lamperne. Det kunne også godt have været andre farver end dem, som der lige præcis er præsentet i 60.280, hvis man havde aftalt det med kunden. Dog må man ikke lave farver andet end som en lampe. Og man kan godt sige, her hvor I har nødstopslampen som værende rød, jeg ikke ser det helt rigtigt, at man gør det, fordi der er jo ikke fare, når I ikke trykker på nødstop, så er skulle faren gerne være overstået, og så lyser en rød lampe der, det er jo ikke måske et sted for at have været på. Altså at en operatørhandel, der skulle altså komme en operatør og gøre et andet, og operatøren det han gør, det er jo at reset nødstopspladsen, og det tror jeg ikke, det er nødstop, så skal det jo blive inde, og for at det kan komme ud igen, så skal I gøre en aktiv handling, det drejer på det, eller have nøgle i, og så kan I få det tilbage igen. Der sidder klemrækker hernede i bunden, og de sidder der for, at man ikke må have stive ledninger oppe i sin styring. Så heroppe på den her side, der skal jeg have på tråden foregå det her tilfælde. DVL-ledning, dansk beny, ledning, PV, DVT, dansk beny, tråd. Så det er altså noget ledning, det her op, som er bevægeligt, så man ikke kan knække bare fordi det er stift.
og når det bliver udsat for rystelse, så ligger det. Så alt hvad der går oven på gennemrækken her, ja, det skal i hvert fald være genetikket i en tråd. Så det tager jeg altså for at få en naturlig overgang fra det udefra kommende til det indadgående i styringen. Det er selvfølgelig også klart, at ude på maskinen, hvis det er en maskine, der kan stå og ryste eller på anden vis, så vil man også godt der bruge bevægelig ledning, altså noget flertrådet kabel, bevægelig kabel, hvis man har behov for det. Hernede for i bunden, ja, der sidder den der messingskinne. Den er jo flot pudset. Men det er nu ikke derfor, den sidder der. Den sidder der jo for, at man skal have fæstet alle sine skærme fra kabler til den her sådan, skærmlåsskinne, som den hedder. Og skærmlåsskinnen skal være koblet til jord. Det er sådan, ved hjælp af sådan en 16 kvadrat ledning her. Og den er hængt op isoleret. Den hænger i de der plastikdimser her. Så den hænger jo isoleret i forhold til bagpladen i forhold til jord. Men så er den så til gengæld udlignet ved hjælp af et stykke ledning direkte fra skinnen og til jord. Således at hvis man skulle komme ud for, at man havde store strømme i sin skærmjord, ja, så kan man måle på de her ved at tage ledningen bare og se det, hvor det er imellem og se, hvad er i forhold til spændingsforskellen fra skinnen og til jord. Og hvis spændingsforskellen bliver større end 3 volt, det var det, vi så på den test, vi skulle lave. Håber I alle sammen har lavet det. Var det ikke 5 volt? Ja, det sagde jeg sidst, men der står i testen, at der er 3 volt, og det skulle være under. Så ellers er man ikke på det grønne vand, så kan man komme ud for, at vi har det. Det er altså for, at man kan måle. Det er derfor, at det er spændende, der sidder til. Jeres nødstop, måske den næste komponent, der kommer hernede af nødstoppet, skal være gult som baggrundsfarve, og det skal være rødt, som det I trykker på. Det skal ikke bare være sådan en knap, hvor man skal bruge et stykke værktøj. Man skal altså kunne trykke på den her med hovedet, med røven, med alt muligt. Hvis man kommer til, når man får klippet en arm af, ja, så kan man også trykke på den med skulderen. Hvorimod at de tryk, som vi har heroppe, ja, så skal man jo bruge værktøj. Man skal jo bruge en finger for at kunne trykke på den der. Man kan ikke bare gøre sådan der. Det får man ikke trykket noget af. Så herover der er det altså meningen, at man skal kunne trykke på den der pladehat med hvad som helst. Det kan også være en fodpedal. Også udført med gul baggrundsfarve og med en rød tryk. Det kan også være som en wire langs et bånd. Så er wiren farvet rød, og så i enden af wiren der sidder der et nødstop, som man ligesom trækker og påvirker wiren. Ja, så får man også i det her nødstop. De her nødstop, de skal sidde let tilgængeligt. Og det vil sige, at de skal altså sidde så tæt, som man kan nå dem, når man går fra nødstop til nødstop i de områder, hvor der er særlig fare. Og det kunne være ved maskiner, hvor man skal ind og rense, eller man skal gøre et eller andet. Så skal man altså kunne få fat i de her nødstop i maskinen. Når man så har trykket nødstop, så skal man altså gøre flere aktive handlinger, før maskinen må springe i gang igen. For det første skal I lige sætte nødstoppet igen, trække det ud selv. Og så skal I jo tilbage igen her og sige, vil I sætte nødstopskreds? Det gør I der på S8-knappen, så får I jeres nødstopskreds til at være intakt. Når I så har gjort det, ja, så kan I trykke start, og så må maskinen godt starte. Og så også i de styringer, vi har lavet, der har vi også skulle have noget foran en kører, og så har maskinen kørt igen. Så der har man altså lavet rigtig mange aktive handlinger, så nu er man altså godt bevidst om, at nu starter maskinen og gør alle de her ting. Det er bare tilfældigt. Ja, jeg vil bare sige omkring styretransformeren, at vi skal også sikre os imod den anden fejl. Og det gør vi jo ved at lave den første fejl selv. Og den første fejl har vi jo så selv lavet ved at sige, vi gjorde simpelthen den ene side af sekundærsiden til jord. Så vi har altså taget en jordledning her og puttet den direkte herop i klemmen på klemme nummer 32, så vi sikrer os imod den anden fejl. Så vi har lavet den første fejl selv. Det der med at sikre sig imod den anden fejl, det er vigtigt. Og det er også noget, der står i 60.204. Der er en, at det skal man altså gøre. Så når I har et nødstop her for eksempel, eller en stopknap der,
ja, så har I måske efterfølgende et starttryk her. Og hvis I så havde måske noget selvhold ud over den der, hvis I kaldte den der for Q, ja, så sad der måske en kontakterskole hernede, og den hedder måske også Q. Den hedder også Q. Og herovre der har I jeres transformer. Noget jernkerne i. Og putte den der på der. Og I har det 400 volt siden heromme på den her side. Og det var de 230 volt heromme. Normalt så sidder de her jo og er adskilt i forhold til jord. Det er altså et svævende potentiale. Så hvis ikke man har jordet noget som helst her endnu, så kan man jo sagtens jorde den her ledning herude, uden at der sker noget, og man vil ikke opdage det heller. Hvis man nu fik den anden fejl, ja, så havde man måske en fejl hernede også. Fik den ledning i klemme. Nu havde jeg lige pludselig en kreds, der så sådan her ud. Så nu har I altså en forbindelse, der ser sådan her ud, har spændt ned på den her kontakterspole. Så den er altså trukket og har gjort et eller andet. Så nu er der et eller andet på maskinen, der kører i alle fald. Og det kunne da være rigtig farligt, uden at man gør noget ved det. Så for at undgå, at man ikke opdager, at man skal opdage det her, ja, så for det første, så har man jo enten sat sikringer i her, eller også har man, ligesom vi har her, vores maksimalafbryder siddende her foran og beskytte det herovre. Så når allerede at den første fejl herovre opstår, og man har jordet heromme, ja, så har I altså en kreds, der løber rundt her i stedet for, og springer den her sikring hernede, eller hvis det sidder deroppe sikringen, så springer den deroppe. Så nu har jeg altså beskyttet jer imod den anden fejl. Det her det er vigtigt, at man har gjort sådan, så man får en indikering af fejl på maskinen allerede første gang, og ikke vente til den anden fejl kommer. I har også jeres frekvensomformer hernede. Jeres frekvensomformer er en af de komponenter, som giver anledning til en hel del EMI, altså elektromagnetisk interferens. Elektromagnetisk interferens er vi ikke interesseret i, fordi det kan gå ind og påvirke ting og sager i vores styring, som kan være uhensigtsmæssige. Der vil vi godt undgå at blive påvirket af EMI. Derfor, når man læser fabrikanternes anbefalinger omkring frekvensomformer, så anbefaler de som regel, at de skal sidde ude i en kasse for sig selv, som er en mekanisk kasse, og som er jordet. Og de kabler, der så går imellem styringen og ud til frekvensomformeren, er de skærme. Og selvfølgelig er skærmen jo også sat til skærmgårdsskinnen, og på den måde kører skærmen. En frekvensomformer kan både køre normal frekvens, altså 0-50 Hz, men man kan også køre overfrekvens. Man kan komme helt op og køre måske 300 Hz, alt efter hvad det er for en motor, man har bygget på. Men på et eller andet tidspunkt, så går motoren i stå, fordi at frekvensen stiger, og i og med at frekvensen stiger, så bliver XL-værdien stor, og når den bliver stor, ja, så bliver strømmen lille, og til sidst kan motoren ikke trække sig selv og igen. Så motoren går i stå, og det gør den jo altså bare, fordi at nu er strømmen for lille, og der er ikke tilstrækkeligt med moment til at køre og trække sig selv mere. Der er den lille have i frekvensomformning også, at hvis man får motorerne til at køre på lave frekvenser, altså for få omdrejninger, så kan de ikke køle sig selv mere. Så er der ikke køling nok for den der ventilator, der sidder i enden af motoren, til at køle motoren. Så må man altså have noget ekstern køling på den. En laser, der står puster på den hele tiden, så den kører meget lave omdrejninger. Eller noget andet, der kan få den af på vejen der og komme væk fra motoren. Vi har altså vores til at køre fra 0 til 50 Hz, og vi har sat begrænsninger på frekvensomformeren til, at vi skal køre imellem 17 og 50 Hz. Vi får altså ikke lov til at køre lavere end 17 Hz. Hvordan virker sådan en frekvensomformer? Vi har også fået en lille træng af det. Jeg tror, vores tilkørsel er det. Så er I stille til den. Nej, det er den stod på. Så hun kan have stillet. Nogen før også, der har stillet den. Måske.
Denne her, det er altså frekvensomformer i et principskema. Vi har et indgangstrin, det er det her. Det er også den del af det heroppe, kan man sige. Det er der, hvor den fasen og nullen kommer ind. Det er en enfaset frekvensomformer, vi har. Fase er 0, 230 volt. Ind på en brokobling, det er den, der sidder her. Laver den om til en pulserende jævnspænding herinde i det her område. I og med, at det kommer ind her i mellemtrinet, som det her er, ja, så bliver den jævnspændingen glattet lidt bedre ud ved hjælp af spoler og kondensatorer. Så nu kommer den til at se en anelse bedre ud, den her jævnspænding. Så kommer vi her ind til udgangstrinet, og det er herhenne i udgangstrinet, at vi får lavet vores trefasede jævnspænding eller vekselspænding. Det er jo ved hjælp af den her styring heroppe, og den styring, I har til det, ja, det er jo de 0-10 volt. Så det er de 0-10 volt, der går ind her på udgangstrinet og siger, hvad er den frekvens, der skal laves? Og I siger, at vi giver den 10 volt. I jeres tilfælde, så er det 50 hertz. Så altså, når den får 10 volt her på styringen ned på de her tyristorer, ja, så laver den også en frekvens på 50 hertz. Havde I kun givet den 5 volt, ja, så havde den givet en frekvens på 25 hertz og så fremdeles. Det er altså det 0-10 volt signal, som I sender ud fra jeres analoge udgang. De her tyristorer, eller effekttransistorer, der sidder her på den 6-pulskobling, det er også dem, der giver anledning til EMI. Og den anledning, de giver til EMI, det er jo, at den der frekvens, den der spænding, der kommer ud af den, ja, den ser ikke bare ud som normal, den ser jo sådan der ud cirka en normal sinusformet vekselspænding. Nej, den vekselspænding, der kommer ud af frekvensomformer, det er sådan en trappeformet en, nu er det lidt grov, den her trappe, men det er sådan en trappeformet vekselspænding, der kommer ud af den, så fortsætter den selvfølgelig herned igen på den anden side. Og så er det selvfølgelig 3 faser, 120 grader forskudt af hinanden. Så lige præcis det her fænomen, hvor den stiger der, delta I, delta T, det er lige præcis det, som giver anledning til elektromagnetisk interferens. Og det er jo det, man godt vil imødegå på den ene eller på den anden måde ved at sætte den ud i en kasse for sig selv, eller ved at gøre det, som vi har gjort det der, at sætte den på en plade, som Siemens siger, når den sidder på den her plade, og vi har gjort de tiltag, der er gjort på den plade der, ja, så er det også nogenlunde godt. Men det er ikke rigtig godt. Burde have siddet ved siden af. I har også en lille formel, så I kan se, hvor hurtigt, hvor mange omdrejninger løber denne her motor i forhold til den frekvens, man nu skal lave. I har altså frekvensen heroppe, for F gange med 60 antal sekunder på et minut, divideret med antal polpar, så får man de omdrejninger, som motoren så kan løbe med i forhold til den frekvens, som man har valgt. Får det din video? For nu I kan køre med den her frekvensomformer her. For det første skulle I have det her 0-10 volt signal, og det er jo det, der ligger herude på de grå ledninger, som ligger pillet ved. Og det der 0-10 volt signal, det er jo det, der kommer heroppe fra jeres analoge udgangskort. De 0-10 volt kommer ned her, og for at få frekvensomformeren til at køre, vi skal altså både have givet det her 0-10 volt signal, og vi skal også have givet besked på at køre enten højre ved at give 10, eller køre venstre ved at give både på 10 og på 1. Og så kører I. Så sidder der jeres kabelplader her. Og jeres kabelplader burde vi også have udlignet. Vi burde altså have lagt noget flexbånd, eller vi burde have sammensat den her direkte ved hjælp af noget vasket over her, så man har fået en god og solid elektrisk forbindelse fra plade til plade. Og vi burde også have haft en ledning på her og op til slip, så I også har fået nogle lige. Også i forhold til det. Det vil sige, hvad er der af komponenter, som er gode for, at man kan modstå EMI? Ja, det er for eksempel det her SSR-relæ. Det der SSR-relæ, det er også det relæ, når det trækker, så får I spænding, der er ud her på jeres stikkontakt. Og SSR-relæ, det er jo godt EMI-mæssigt, fordi det har ikke nogen spoler. Der er ikke nogen spole, ligesom jeres konventionelle kontaktorer heroppe, der er jo en spole. I og med den spole trækker, så trækker den også en stor startstrøm,
forholdsvis stor startstrøm, og det er det, der giver anledning til AMI. Og samtidig så har vi også nogle kontakter, hovedkontakter. Når de lukker, eller når de åbner, ja, så giver de anledning til gnistdannelse, og det er også en kilde til og det vil man godt undgå på en eller anden måde, det kan man godt ved hjælp af de her SR-relæer, altså solid state relæer, elektroniske relæer. Der er ikke nogen hverken spoler i, og der er heller ikke nogen kontakter, der skal lukke. Det er rent elektronik. Det er altså transistorer, elektransistorer, som laver det her arbejde i stedet. Så de her nede, de er rigtig gode i forhold til IMI. Jeres motor. Rigtig mange stuemester, der godt kunne tænke sig at vide, hvordan skal den her motor her nede tilsluttes? Nu når I har tilsluttet med op på jeres frekvensopformer, I lige fortalte mig, at det var en trefase 230 volt spænd, I havde til rådighed om. Hvordan skal den her motor her nu forbindes hernede? Skal den være i stjerne eller i trekant? Det er jo en helt normal motor, der hedder 230 400 volt. Hvordan skal den så monteres? Og så siger vi fint, ved du så, ja, den skal selvfølgelig monteres i trekant, fordi det er jo en 230 volt spænding, der er til rådighed. Og når det er det, så er den lave spænding, der skal vi montere i trekant, den høje spænding, der monterer vi i stjerne, hvis det var trekant. Og skuemesteren, han vil så også spørge igen, nå, hvis det nu er den lave spænding, du skal montere den i, altså i trekant, hvor stor strøm skal du så have indstillet i termorelæ på den. Og så må man jo sådan noget kigge igen og sige, nå, ja, hvordan passer det i forhold til 230 volt? Ja, den store strøm hører til den lave spænding, eller den høje spænding til den lave strøm. Hvor sidder så det termorelæ, der beskytter den der frekvensstyrede motor? Hvor er lige termorelæet for det der relæ, eller for den motor? Ja, det sidder selvfølgelig inde i termorelæet, for I har været inde og sætte nogle parametre i de der termorelæer. Jeg havde måske gjort det for jer, inden I kom. Nogen har været inde og kigge. Og inde i PLC-styringen, der er altså en parameter, som man kan sætte op, hvor stor en strøm, hvor stor en effekt skal den her motor have. Så der er altså indbygget termorelæ oppe i frekvensområdet. Jeres stik hernede til at forbinde båndmotoren med, det er jo et CE-stik, centraleuropæisk normstik. Og I kan se, det er rødt. Men det der skulle så mange andre stik, der også er. Når det er op til omkring 500 volt, så er de røde. Når det er efter 500 volt, så bliver det sorte i låg og stikform. Og når det er op til 300 volt, så er det blå. Og det er dem, vi ser ude på skurvognen, campingvognen eller andre steder, hvor det er 230 volt forsyning på, så er det blå stik, der sidder der, og så op til omkring 300 volt. Der er også en stik, som er grøn. Så er det noget, der er 50 volt, der er der. Og I kan se på logoet, hvor meget strøm må I montere på det her nede. Ja, på dem vi har, der står altså 16 ampere på logoet. Og der står også 6 hour. 6H. Så kan man sige, hvor fanden står der lige 6H på det her lille stik. Hvad sker der på det? Jo, de her stik bruges, så man koder dem i de 12 timer. Så der ligger altså en kodning, så man kan kode det her stik til at være kodet klokken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og det er selvfølgelig smart, hvis man har en maskine, hvor der sidder en hel række motorer inde ved siden af hinanden, og man skal have dem puttet op i sådan nogle stik, ja, så kan man altså kode dem i det timetal, man synes, der passer på den motor, man vil have det i. Så der er man altså ikke i tvivl mere, hvor fanden skulle sidde hjemme efter en revolution, hvis man har taget det stik nu. Den lille kodebrik, det er også den... Så synes jeg, at man bare skal vente nogle problemer. Det er den, der sidder der. Den der lille kodebrik, den kan altså flytte sig 8 herpå i forhold til den anden part til følelser. Og så stikker man op. Og den her, den er altså kodet i forhold 6. Det vil sige, at det her stik, skal sættes i sådan der. Og så sidder så også sammenstødet så jordben fortsætter. Det kan altså flytte sig. Det er ikke så tit, at man ser de der kodninger, og man har benyttet sig af dem. Så må måske gå nogle andre stik, hvor man kan kode i. Men det kan man altså også på den her. Hernede, der har I jeres bøler siddende. I har 3 bøler. I har en induktiv
det er den, som er hvid i enden. Den induktive føler kan kun aftaste ting, som er magnetisk ledende materiale. Det er sige noget metal, som er magnetisk ledende. Det kan den aftaste. Den diffuse føler, eller fotocellen, den midten, den store sorte klods, ja, den kan altså aftaste stort set alle materialer, hvis de kan reflektere den lysstråle, den sender ud. Det er en infrarød stråle, den sender ud, og i vores tilfælde har vi både en sender og en modtager i samme komponent. Så skal den altså strålen sendes ud, og så skal den reflektere sig det materiale, der står foran, og så skal modtageren tage imod den og sige, åh, nu står der noget foran. Hvis ikke at det, der står foran den, står vinkelret på, ja, så hvis det ligesom er vinklet lidt i forhold til, så får man altså signalet hen et forkert sted, og så kan man selvfølgelig ikke modtage den igen. Man rammer ikke simpelthen modtage. Derfor skal man sørge for, at materialet foran står nogenlunde vinkelret på. Det kan heller ikke være en glasplade, så vil lysstrålen gå direkte ind og ud på den anden side, og ikke nogensinde komme tilbage. Det kan heller ikke være en konkav eller en konveks form, som det her der står foran. Så er der den kapacitive føler, den gule. Den kan også aftaste på alt. Og det kan være en rigtig, det kan være lidt ulempe, også ved at have det. Altså har man nede i en beholder, ja, så kan der jo opstå temperaturforskelle, således at der kan opstå kondens nede i beholderen. Og lige pludselig sætter der så punkt fast på føleren, og samtidig så er der måske også et andet materiale i den her beholder, som kunne være mel eller sand eller grus eller noget andet noget, og i og med fugt og grus og mel eller noget andet noget, så kunne det altså sætte sig fast på føleren, selvom beholderen er tom, og så kunne man få måske et dansk signal, og det er selvfølgelig nemt. Derfor skal man lige tænke sig lidt om, når man bruger følere på komponenter, hvor de skal sidde henne, og hvad er formålet i det. Det er altså en kapacitiv føler, der sidder derude til højre. De er alle sammen nærhedsfølere. Det vil sige, at de komponenter, som skal aftastes på følerne, skal helst stå forholdsvis tæt på. Og det er I også opdaget i forhold til den ene og den anden type føler. Føler, der skal materiale millimeter fra, før det kan aftastes. De fuseføler er midt, skal det godt komme væk. Det er nærhedsføler alle sammen, og berøringsfelt føler, det skal altså bare ikke. Og man kan sige, at det karakteristika, der er for sådan nogle nærhedsføler i almindelighed, det er, jo større de er, jo længere væk kan materialet som regel være fra føleren. Og det er altså noget med også den fysiske dimension for de her følere at gøre. Afstanden, tasteafstanden i forhold til materialet, der står foran. Kunne du ikke fortælle om, hvorfor de er mørkeblå, og hvorfor de er lysblå, og hvorfor de kan være orange? Det må jeg også fortælle om. Har du det? Ja. Nu? Hvad står du? Hvad er det, jeg tænker på sammen? Det var ledningerne. Okay. Ja. Hvordan programmerer man lige den der PLC? Vi kan gøre det, som vi gjorde det i starten, hvor vi havde nogle små opgaver, hvor vi programmerede bare på må og få. Og det var ligesom den form for programmering, som jeg vil kalde for lidt kluderprogrammering. Det kan være godt nok, hvis man har små programmer og kan overskue det. Men så snart man får lidt større programmer, ja, så er det rigtig smart at gøre det sekventielt. Og det er jo det, I har gjort her. Til sidst, der har I altså sekventielt programmeret. Og når I gør det, ja, så gør I jo hele tiden det, at I siger, man skal have været i forudgående trin. Forudgående trin. Vi skal have nogle betingelser, og betingelserne kan være fra 1 til 1000 eller flere, og de skal ligge inden for det her område. Og så skal I igen herhen have efterfølgende trin. Man må ikke stå i efterfølgende trin.
Den er lige der. Og så kommer I ud i jeres trin. Hvad så egentlig det her trin, det er nummer herude. Og så skal I have lavet selvhold. Og jeres selvhold, det ligger altid over betingelserne. Og forudgående trin. Og det er sådan her, I programmerer det hele tiden og altid, og laver ikke om på det. Og så har I lavet jeres trinopbygning her. Alt efter hvor mange trin, I har behov for herude, har I lavet det sådan. Og efterfølgende det, ja, så laver I jeres udgangskæde. Hvornår skal motorerne køre frem? Hvornår skal de køre retur? Hvornår skal den ene starte? Hvornår skal den anden starte? Varmelemme og det ene og andet. Det er altså alt efter den her trin herude. Hvornår skal det starte? Og så laver I jeres hjælpekæde. Og i hjælpekæden, der kan I have jeres timer og tæller og jeres compare-bokse, move-bokse, sikkerhedskæder, altså den med M200 og så fremdeles. Og det er sådan, opbygningen er hele tiden og altid. Ingen forskel, hvis man gør det her struktureret, ja, så laver man heller ikke fejl, og har man lavet et ordentligt sekvensdiagram først, ja, så kan man ud fra sekvensdiagrammet forholdsvis hurtigt lave de her sekvenskæder, hjælpekæder og indholdskæder. Og så bør det køre stort set med det samme. Det her, det er vel i store træk det, som jeg vil sige, hvis jeg hedder ja. Det er jo over. I kan jo stadig gøre det lidt bedre ved at sige, hvad er det for noget type maskine, jeg har lavet, og bruge lidt tid på det. Flødebollemaskine, og der kommer en bund ind, og der skal noget masse på, og det hvidbindste på, og så skal der noget chokolade på, og det skal køles af og varmes op, og hvad ved jeg. Alt det her, det kan man jo godt fortælle om, hvordan virker denne her maskine. Og I har jo også i jeres projekt lavet en betjeningsvejledning af den her maskine. I har altså trukket en medarbejder ind nede fra Føtex i indgangen til Føtex. I har mødt der og sagt, fru Jensen, kom lige og betjene maskinen. Værsgo, her er brugsanvisningen. Kør. Og ud fra den brugsanvisning og den manual, I har lavet, så skal fru Jensen altså kunne klare den her betjening af den maskine. Så hun går selvfølgelig straks i gang med at sige, nå, jeg læser den her brugsanvisning, når hun har gjort det. Så siger hun, nå ja, der skal sgu noget foran føleren. Så hun lægger en kagebund på, så trykker hun start på, så kører den, og så kører processen i gang. Og så på et eller andet tidspunkt, så sker der måske en fejl. Hvad skal jeg så gøre? Ja, så må jeg altså ind i fejlfindingsmanualen og hitte ud af, hvad kunne der opstå af fejl her. Der kunne altså være sikkerhedsafbryderen, som var ikke sat til drift. Der kunne være nødstop, der var trykket på. Der kunne være maksimalafbryder, som var hoppet ud. Der kunne være sikring eller automatsikring, som var hoppet ud. Og så fremdeles, hvad kan der opstå af fejl på sådan en maskine. Og så også, det som man ikke skal glemme, det er risikovurdering. Og den har vi ikke talt så meget om. Ham der, han udblev jo, og jeg havde jo lovet at tale om det her risikovurdering, og det har jeg så ikke helt gjort endnu. Men det er vigtigt, at man også ligesom risikovurderer denne her maskine, man nu har gang i. Hvor farlig er den? Kan jeg få klippet en negl, en arm, et hoved, en kropsdel? Eller hvor meget kan jeg komme til skade på den her maskine? Så det er også sådan set en vigtig del af det, det er, at man risikovurderer denne her maskine, og hvor farlig er den. Og også for at fortælle kunden, hvad må den bruges til. Hvis det eksempelvis var sådan en flymoklipper, der kunne klippe noget græs, ja, så er det ikke smart, at kunden har en god idé om, at man kan sætte nogle store hjul på, og så kan han også klippe væk i en lige højde henover. Det bliver den altså skide farlig af, den her maskine. Og det er jer som maskinbyggere, som kommer til at hæfte for det, medmindre I har skrevet i jeres brugsvejledning, den her komponent, den her maskine, er altså ikke beregnet til bit, bat, på. Vi skal altså imødegå alle tænkelige scenarier, den her maskine kan blive udsat. Og så snart I har været nede hos Karl Halpris og købt den lille motor, og har sat den på en port, og det er blevet til en maskine, det vil sige, at I har noget strøm på den, og trykker på start, ja, så er det jer, der er maskinbyggeren, og det er jer, der har ansvar for den her maskine, hvis nogen kommer i klemme, eller på anden vis kommer til skade. Så skal I bare være klar over, at sådan er det altså. Så hvis I har været ude for et eller andet og lavet noget, ja, så lad være med at tage betaling for det. Lad være med at få sende nogen regning, eller gøre noget ved det. Sørg for, at I er usynlige i forhold til at have bygget denne her maskine, fordi ellers kan I komme voldsomt i fedt. Men
For bare sorte penge. Så hvis I vil være maskinbygger, ja, så kan I gøre det på heltid. Fordi så er der rigtig mange regler og love, som man lige skal gå ind og koncentrere sig lidt om. Men altså ikke fordi man skal være bange for at lave maskiner, man skal bare gøre det rigtigt. Det er det.